til en ny top ned. Og 100 til en top venstre 4, brems, pas på. Til en top venstre 4, brems, pas på. Venstre to væk. Venstre to væk. Efter toppen. Og 40. Til en højre 3 lang. 120. Til en højre 2 væk. Højre 2 væk. Glat ved stopskilt. Glat ved stopskilt. 60. Til en venstre 2. Går i højre 3. 20. Går i højre 23. Til en højre 4 minus 100. Til en højre 3. Chikane fra venstre. 100 til ny chikane fra venstre. Ny chikane fra venstre. Og 100 igen til en højre 3 lang. Til en højre 3 lang.